I billedcenteret der har der været en konkurrence for cateringlærlinge, og de klarer sig rigtig godt og er meget kreative. Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter, hvor sendetider det står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Arne, dette arrangement, det er jo et kæmpe arrangement, der har været over flere dage. Ja, det er rigtigt. Altså, det starter jo typisk med at indkvartere lørdag, køre frem til søndag, hvor vi har årets tjener- og kokkekonkurrence. Mandag har der så været årets tjener-, elev- og kokkekonkurrence. I dag er vi så nået til cater- og smørbrugsuddannelsens elever, der konkurrerer i at blive Danmarks bedste. Og i morgen kulminerer det hele? I Bocuse derovre, konkurrence. Hvad er det for noget? Det er en fantastisk international konkurrence, hvor vi har store præstationer igennem tiden i Danmark. Vi har en Rasmus Kofod, som har både bronze, sølv og guld. Og så har vi en flot sølvmedalje fra i år af. Også rigtig, rigtig godt gået. Så vi må sige, at vi er kommet på landkortet, når vi er ude at tale international køkken. Og det franske køkken, som jo er exceptionelt og utrolig vanskeligt at arbejde i, har vi nogle fantastiske relationer til. Så godt. Men er det en konkurrence, en international konkurrence, eller hvad er det? Den i morgen er udtalskonkurrencen til Bocuse, og det vil sige, at den, der vinder i morgen, skal trænes op til at deltage som Danmarks repræsentant til Bocuse konkurrence til næste år. Hvor lang tid har dem, der skal dyste i morgen, hvor lang tid har de dystet, og hvor lang tid og hvor længe og i døgnet? Jeg er sikker på, at de har alle sammen dystet rigtig meget, og man må sige, at mange af repræsentanterne har dystet på mange niveauer. Årets kok som en af dem, meget ud i junior- senior- kokkelandshold, og så gør de også en rigtig masse andet omkring det at kvalificere sig til at blive dygtigere på alle mulige måder. Så de gør mange ting, mange forskellige ting, men et har de til fælles. De er gode til at skabe netværk, de er gode til at hjælpe hinanden, og de er gode til at konkurrere på en rigtig god faglig højt niveau. Og i dag, der har vi fulgt smørbrødsjomfruerne MK. hvordan er det, at der lige pludselig er kommet drenge ind i et kvindefag? Det er jo rigtig skønt, at man kan gøre en svend til jomfru. Det er der er ikke ret mange andre steder, man kan gøre. Og man må sige, det er i hvert fald godt for faget, at man også får mænd ind i det. Det har været et rigtig kvindebetonet fag tidligere, men der er meget prestige i at lave smørbrød i dag. Og vi må sige, internationalt er vi rigtig kendt for det. I Danmark er vi ved at være det også. Og vi er rigtig gode til egentlig at få nogle gode restauranter op, både nationalt, men også internationalt. Så vi skal gå efter at få rigtig mange flere op at køre. Du har været konferencier ved arrangementet her i dag og gået og pralet af, at flere og flere hoteller og restauranter, de tager smørbrødsjomfruer og MK'er. Ja, det gør de også, men vi vil gerne have endnu flere, der gør det. Fordi hvis ikke der er det, så er faget simpelthen for lille et fag til, at man egentlig har en god nok faglighed på erhvervsskolerne, men også en faglighed i de forretninger, man uddanner dem i. Så vi har brug for rigtig mange, som synes, det er spændende. Og dansk smørbrød, det er et spændende produkt, både i Danmark, men også uden for landets grænser. Og vi kommer ikke udenom, at det er noget af det, vi kan sælge rigtig meget af, når man skal i byen og have et godt stykke mad. Og så er der catering-elever, som hedder cater-elever. Har de heddet noget andet i de gode gamle dage? De har heddet cafeteria-kantineassistenter. Men det var en hedengang type. I dag er det sådan, at det er gastronom med speciale, enten kok, cater eller smørbrød. Og forskellen er, at smørbrød tager sig af det kolde køkken, pålægskøkkenet, egentlig det kolde køkken sådan generelt, men kan også lave desserter. Når vi taler kokke, jamen så kender vi det alle sammen, hvad det er, de står for. Cater er sådan lidt en hybrid indimellem, hvor man både arbejder i køkkenet, har en høj faglighed, ved en masse om tingene, kan tilberede maden, og levere den ind til disken og også lave markedsføring på det,
og også derefter få renholdt de områder, der er omkring det, lave kassebetjening. Så det er sådan en kombination af rigtig mange ting, hvor man i mange virksomheder kan gøre gavn af, at man faktisk har en mulighed for at arbejde på tværs af faggrænser. Og man ved, at maden skal være færdig inden kl. 11, for der åbner kantinen, og så skal madmor sidde ved kassen, og lige pludselig er der en, der råber, der er ikke mere smør. Nå, forlader kassen efter det. Så det er en med 1000 arme og 400 ben. Og det er fuldstændig rigtigt. Og der er det et spørgsmål om at være utrolig service-minded, være god til at være lige i nuet og være der til for gæsten. Og hvis man er det, så kan man blive en fantastisk cater. Men det er jo også en stor uddannelse, fordi man skal både kunne beregne mad til fire mennesker og til 4.000. Ja, og det er rigtigt. Så derfor så er det en grunduddannelse, hvor der er rigtig meget stort potentiale i at gå videre også og blive dygtiggjort efterfølgende til både det ene og det andet. Men man har en god base til egentlig at kan brede sig ud og gøre nogle forskellige artede ting, afhængig af hvor det er, man har sin største interesse. Hvor kommer eleverne fra? De kommer fra rigtig mange forskellige steder. Grundfos har en med en stor virksomhed ude midt på heden, der laver masser af pumper, som har set et potentiale i at lave god spisning til medarbejderne, og der uddanner man så caterer. Vi har rigtig mange andre steder, som er store kantiner, Vestas er en af dem, og så kan vi nævne rigtig mange andre steder, hvor de egentlig kommer fra. Men det er sådan en god, bred kantinedrift, hvor der er brug for nogen, der tænker sundhed, hygiejne og egentlig en produktion leveret ind til disken til tiden. Virksomheder, som kan ansætte en elev, hvor mange medarbejdere skal der være, at man betjener i kantinen, for at man ansætter en elev? Det er meget forskelligt artet. Nogle gør det til en dyd altid at have lærlinge. Det er jo fantastisk, at man har gjort det til en livsstil. Der er mange store virksomheder, som sagtens kunne have flere beskæftiget. Men tendensen er, at man har måske ikke helt så mange lærlinge, som man har haft. Usikkerheden i brancherne i det hele taget gør, at man tøver en lille smule med at ansætte dem. Men til gengæld så har vi så skolepraktiksystemet, som er med til at sikre alle elever, der har lyst til at tage læreplads, kan få lærepladsen på skolen og i samarbejde med forskellige virksomheder, så man alligevel får den samme uddannelse. Men det er vel også farligt at ansætte en lærling for 3,5 år, hvis det er lige pludselig, at det hele skrider under virksomheden? Det er fuldstændig rigtigt. Men jeg vil så sige, der er vi privilegeret i Danmark. Der har vi nogle fantastiske muligheder i at kunne sikre eleverne, også dem, der kommer i klemme. Vi ønsker af alt hjertet, at de kommer igennem på den læreplads, de har skrevet uddannelsesaftale med. Hvis ikke det lykkes, har vi skolepraktiksystemet, som er rigtig godt til at samle dem op og give dem den uddannelse, de fortjener og er godt i gang med. Så der er ingen, der bliver tabt i det, hvis de selv er opmærksomme, og skolerne er opmærksomme på det. Så det, I gør, det er, I samarbejder med virksomhederne og prøver at få dem til at tage nogle lærling, og hvis det er lige pludselig filmen knækker, så er I villige til at gå ind og så hjælpe virksomheden og eleven. Helt sikkert. Og det er jo det, vi er sat i verden for som erhvervsskoler, så det gør vi en stor dyd ud af. Og det er rigtigt, det er et samarbejde med virksomhederne og eleverne derude, der skal være det, der får dem til at få den gode uddannelse. Hvor får man uddannelsen? Jamen, det gør man på nogle gode brancherelaterede virksomheder. Altså, vi kan... Når man tænker på skoler? På skoler. Der er der gang i praktikpladscentre, og når man har praktikpladscentre, er der faktisk en måde at betegne det på nuværende tidspunkt. Der er forskellige forsøgs- og udviklingsprojekter. Skolepraktik er ikke nyt, men det er nyt med det regelsæt, der er der, og de muligheder, der er lagt ind i det. Så på vores skole, der bruger vi produktionen ind i vores egen kantinedrift. Vi har et elevhus med forholdsvis mange elever, der bor der, og så er de en ekstra hånd i de køkkener. Så der, hvor vi kan mangle noget, det er egentlig at have nok, vi skal lave mad til, selvom vi laver mad til 1.300 mennesker hver dag. Ja. I har peget de unge mennesker to og to og to og to. Hvordan er det foregået? Er det med, at man bare har været til lodtrækning og sagt, lad os prøve, om ikke de kan komme igennem det? Jeg må sige, at det er meget forskelligt fra skole til skole. På vores skole gør vi det, at vi laver en udtalelseskonkurrence og laver en træningsseance for vores elever og lærlinge i den grad, som de magter, der har lyst til det. Det er en udtalelseskonkurrence, som ligger i august måned, og der finder vi simpelthen det, vi kalder midtjyske mestre. Og der går vi ind og finder de elever, som er de bedste på dagen, overholder rammerne omkring alder og alle de andre ting, og så går vi ind og laver et forløb for dem. Egentlig et talentudviklingsforløb, hvor man giver dem lidt mere, end det, man ellers kan forvente. Men det, man kan sige, det er bare det, de er med her, det gør, at de er fantastisk dygtige og meget privilegerede. Og meget ambitiøse. Og det er der god grund til, fordi de er fantastisk dygtige. Jeg vil sige, hvis man går 10 år tilbage i tiden, så var
Det er en helt anden måde at anskue mad på. Vi er kommet meget længere, og ikke mindst fordi man internationalt også har fået øje på vores køkken med verdens bedste restaurant og alle de andre ting. Det smitter af hele vejen igennem, og også meget på uddannelsen. Også på det, vi sætter på bordene, at vi faktisk er begyndt rigtigt at bruge vores egne råvarer, har fokus på de ting igen, nærhedsprincippet i det, og at vi faktisk ikke behøver at hente det hele hjem udefra. Du har været involveret i de her konkurrencer i 20 år. Var det ikke nemmere i de gode gamle dage, hvor det var, at et stykke smørbrød, det var løbersteg og to stykker agurk lagt på skrå? Det var det helt sikkert, men det var heller ikke nær så spændende. Det var det absolut ikke. Men jeg synes, det klassiske smørbrød har jo aldrig nogensinde været mere klassisk eller været mere aktuel, end det er på nuværende tidspunkt. Men det er spændende at se. Det er den nye del af det også, at man simpelthen går ind og laver nogle nye versioner af det, så man undgår den meget fede mad, men også tænker fremadrettet både på sundhed, men også på nogle af vores nordiske produkter, som vi aldrig har været så gode til at bruge. Vi er meget frankofile omkring vores opfattelse af køkkenet i det hele taget, og det gør ikke noget, at vi bliver meget mere nordisk præget. Men kan man ikke sige, at nu har pizza og burger, de har haft en lang periode, hvor det er, at man lige skulle have en burger, en hurtig eller en rystet hotdogs. Men skal man have noget, der er lækkert og mætter, så går man ned og køber 4 stykker smørbrød i en smørbrødsforretning, eller går ind i en restaurant og får noget højt belagt. Ja, det er rigtigt. Men jeg tror, at man skal anskue det som en helhed, et helt marked. Fordi markedet er jo en tendens til, at man faktisk ikke har været ret gode til at gå ud og spise i Danmark. Men der har vi haft nogle gode familierestauranttyper, som har været med til fra ret tidligt at invitere folk ind, og på en god måde få dem til at synes, det er sjovt at gå på restaurant. Det gør også, at restaurantkulturen er kommet mere til Danmark. Det er i hvert fald et nyt fænomen. I min læretid var det kun de bedre stillede, der havde råd til det, og også synes det var interessant at komme på restauranterne. I dag er det helt almindeligt, at det er familier, der kommer med deres børn, skal have nogle gode oplevelser, nogle gode råvarer, og virkelig har lyst til nogle forskellighed. Og man må sige, at den ene dag kan det godt være pizza, en anden dag over i McDonald's, og så endelig de der gourmet-restauranter. Og vi kommer ikke udenom, at de unge mennesker bliver inspireret til, den dag de skal ud med deres første kæreste, til også at blive inspireret til at gøre noget, der er særligt på det område. Men det man kan sige, det er 4 stykker smørbrød, det koster det samme som 2 franske hotdogs på en benzintank. De dækker mere, og man bliver midt af det, og det er sundt. Og det er rigtigt. Og jeg vil så sige, de steder, hvor man kan få de 4 stykker smørbrød, så skal man være heldig, hvis man kan nøjes med at betale prisen for 2 franske hotdogs. Hvem blev årets Danmarksmester 2013 for kæler? Det gjorde EUC Syd! KF og Horesta har samarbejdet omkring hele denne her konkurrence, og nu skal I møde direktøren fra Horesta. Horesta og 3F har et ufatteligt godt samarbejde og haft det igennem rigtig, rigtig mange år om lærling for, og det har også lykkedes for jer at få hævet branchen rigtig godt. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Horesta og 3F har et fantastisk godt samarbejde, når det handler om at lave konkurrencer og profilere faget, højne faget og skabe noget motivation for de unge mennesker til at gå ind og tage sig en faglig uddannelse. En af de udfordringer, vi står med i Danmark, er jo, at det er blevet finere at blive student og gå den akademiske vej, end det er at tage sig en faglig grunduddannelse. Og det synes vi, at et konkurrence og initiativer som det her, det er med til at sætte noget fokus ind på branchen, vise, hvor fantastisk spændende og sjovt et fag det er, hvor mange muligheder der rent faktisk er fremadrettet, og det er en af årsagerne til, at vi laver det her. Jo, så kan man sige, at en håndværker kan få arbejde over hele verden, hvorimod en museumsmanden ikke kan få det. Det er fuldstændig rigtigt. Hotel- og restaurationsbranchen er jo i særdeleshed et globalt erhverv, og det er jo også det, vi ser, også særligt inden for gastronomien. Dels ser vi, at Danmark jo er kommet på verdenskortet. Vi har jo hævet niveauet til enorme højder, kan man sige, inden for den seneste årrække med verdens bedste restaurant og verdens bedste kok med Rasmus Kofod, og nu igen en sølvmedalje ved verdensmesterskaberne. Og det ser vi jo også, de unge mennesker, de uddanner sig, de tager til udlandet et par år, og så kommer de heldigvis tilbage igen og arbejder i de danske restauranter. Det er vi glade for.
Men hvad er årsagen til, at det er blevet løftet så meget? Jeg tror, der er rigtig mange årsager. Det er lykkedes at tiltrække nogle dygtige talenter, som har sagt, jamen, hvis vi kan blive verdensmester i så mange andre ting, hvorfor i alverden skulle vi så ikke også kunne det inden for vores gastronomi? Det er lykkedes at højne uddannelserne, skolerne er blevet dygtige, og det hele taget få mere kreativitet ind i gastronomien. Og så tror jeg i allerhøjeste grad det, at vi har været i stand til at fokusere på de nordiske råvarer. Ikke forsøge at efterligne det, man gør i Sydeuropa, Frankrig og Italien, som man måske altid har set meget op til i Danmark. Men faktisk skal vi fokusere på vores egne varer og tage udgangspunkt i det. Hvordan vil du betegne niveauet blandt kokke eleverne og tjener eleverne i dag? Jamen, jeg synes, vi har set et rigtig højt niveau. Jeg synes, det er fantastisk at se, hvor højt niveau de unge mennesker i elevkonkurrencerne har. Også de færdige kokke har været på højt niveau. Jeg kunne godt tænke mig at se det endnu højere, fordi jeg jo ved, hvad vi rent faktisk er i stand til at præstere i Danmark. Så jeg synes ikke, vi har set det allerhøjeste niveau i forhold til, hvad vi rent faktisk kan. Men det var et højt niveau, absolut. Men kan man ikke sige, at de unge mennesker der, der har gjort det her, at de har, der dommer, selv dommerne er overrasket over og har forhentet nogle idéer hos de der unge mennesker? Jo, og det er jo fantastisk. Det er jo fantastisk, at vi har nogle unge mennesker, som går så utrolig meget op i deres fag, som træner og vil være blandt de bedste. Og der er ingen tvivl om, at det, at vi har nogle rollemodeller som Restaurant Noma og som Moskofod og en række af de andre rigtig dygtige kokke, vi har, det er der også fokus meget på det i tv, at man også der ser stjernekokke stille sig frem. Det skaber jo nogle rollemodeller, hvor de unge mennesker siger, det der kunne jeg godt tænke mig, det niveau, det vil jeg også nå. Og det kræver altså et rigtig hårdt arbejde. Man bliver det ikke bare lige sådan der. Men der kan man så sige, at I har også været gode til at få eleverne ude fra skolerne herind og gå rundt og beundre deres kammerater og tænke, der vil jeg ind til næste år. Ja. Der er et fantastisk sammenhold blandt de unge mennesker, og det må jeg sige, det glæder mig hvert evig eneste år at se, at dels er der en meget stor opbakning fra skolerne. Det her kunne simpelthen ikke lade sig gøre, hvis ikke vi havde hjælp fra skolerne til hele opsætningsarbejdet og alt det forberedende. Og dels så er der et meget stort sammenhold også blandt eleverne på de virksomheder, som deltager. Jeg sad lige med en af virksomhederne helt konkret, som har 8 elever, og det var kun den ene, som stillede op her. Men hele teamet hjemme på virksomheden har bakket det her fuldstændig op, hæpper på deres kammerater og kollegaer. Og i det hele taget, blandt kokkene i branchen, der er et sammenhold. Man deler opskrifter, og man hjælper hinanden, fordi man vil hinanden, og man ved, at når man gør det, så er man med til at højne hele erhvervet. Der er rigtig mange fordele ved at være medlem af 3F. Preben, 3F er rigt repræsenteret her ved de unge mennesker på fødevaremessen. Ja, det er vi, fordi det er jo os, der blandt andet er med til at forme deres uddannelse som kokkelever, tjenerelever, kæder- og smørbrugselever. Og vi sidder i et fagligt udvalg sammen med vores arbejdsgiver Horesta, hvor vi har et fagligt udvalg, hvor vi bestemmer indholdet i uddannelsen. Og vi er også med til at arrangere alle de her konkurrencer, fordi vi synes, det er så vigtigt for at profilere vores fag og vores brancher, at vi viser, hvad det er, vi kan. Og vi har jo nogle af verdens dygtigste kokke og tjener. Vi har lige været til Picus d'Or i Lyon, hvor vi fik en sølvmedalje. Altså inden for de sidste 10 år har vi faktisk været på podiet 4 gange, og en fjerdeplads er den ringeste placering, vi får fra kokkene. Sidste år var vi i Japan, hvor vi fik en verdensmester for tjenerelever og en europamester for tjenerelever. Pludselig fik en sølvmedalje for udlærte tjenere og en EM-medalje for udlærte tjenere. Så vi ligger jo virkelig i top. Hvad er årsagen til, at de klarer sig så godt? Jeg tror, at den primære årsag det er, at vi har det der her vekseluddannelsessystem i Danmark, hvor du går på skole og er ude på en arbejdsplads. Det betyder jo, at de unge mennesker ikke alene får den teoretiske baggrund, de får også den praktiske erfaring med at arbejde og med at betjene gæsterne. Altså, de er jo ude i en virkelighed, som man ikke vil opleve på en skole. Hvis vi ser lidt over til Sverige, så kan vi jo se, at det er jo rent skolebaseret uddannelse. Og de har jo en kæmpe ungdomsarbejdsløshed, fordi de unge mennesker slet ikke er gearet til at virke på en arbejdsplads, som vores unge er, når de er færdiguddannet. Men så har det vel også noget at gøre med, at der er nogle af de der stjernekokke, som man ser op til, og så henter inspiration fra? Ja, det er soleklart. Altså, de er jo lokomotiv på mange måder. En Rasmus Kofo, en René Recepsi på
på Noma, er jo med til at sætte en høj standard. Det er soloklart. Men jeg tror, det er sådan inden for alle brancher, eller hvis du tager idrætsgren, ikke? Altså de gode fodboldspillere, Michael Laudrup for eksempel, ikke? Var jo også med til, og kan man sige, at være lokomotiv for mange af de talenter, der var i Danmark på det tidspunkt. I de gode gamle dage, der hørte man jo om Søren Gericke, der smed med potter og pander. I dag er det som om, at der er et utroligt godt samarbejde i køkkenerne og et godt arbejdsmiljø. Altså, jeg vil sige, det er blevet bedre, men jeg tror stadigvæk, vi kan forbedre det. Jamen, det er som fagforeningsmand, du siger det. Nej, men jeg tror faktisk stadigvæk, vi kan forbedre arbejdsmiljøet, fordi at, det er hårdt stresset arbejde at være både kok og tjener. Det er lange arbejdsdage, det er skæve arbejdstider. Og jeg tror, vi godt kan blive bedre til at lave et mere perfekt samarbejde mellem alle, der er på en restauration eller på et hotel. Det handler jo om, at vi skal give gæsten et værtskab, og det betyder, at alle skal være med til at løfte den opgave. Det er ikke den enkelte, der kan det alene. Hvorfor har I engageret jer så voldsomt meget i denne her kokkekonkurrence og kokkelærlinges og tjenerlærlinges? Jamen det har vi, fordi vi tror, det betyder rigtig meget for at tiltrække dygtige unge til vores branche. Det her det er jo et vindue ud af, hvor vi prøver at præsentere det bedste i branchen, de dygtigste unge mennesker. Og det gør vi ved DM for kokkeelever og tjenerelever. Vi gør det i morgen for kæler og smørbrugselever. Vi deltager i World Skills, altså verdensmesterskab for unge håndværkere, som skal være i Leipzig her i juni. Det har vi også involveret os i. Og vi deltager faktisk i rigtig, rigtig mange konkurrencer, fordi det er med til at skabe et rigtig positivt billede om vores branche og vores fag. I spreder jer rigtig meget, fordi nu nævner du håndværker, og du nævner tjener og kokke og smørbrødsjomfru og så videre. Ikke? Det er jo meget bredt forbund, 3F. Ja, altså man kan sige, at vi organiserer inden for hotel og station. Altså der er mange forforbund, der organiserer lige så bredt, for eksempel inden for byggeriet. Altså vi har så kun hotel og station. Og det er jo en branche, som tiltrækker rigtig mange unge mennesker. De synes, det er spændende arbejde. Det er et pulserende liv. Det er sjove gæster, og det er fart og stemning på. Ikke? Så det vil vi også gerne være med til at profilere de gode sider af vores branche. Hvad gør I for at tiltrække de unge mennesker, så de bliver organiseret og får nogle oplevelser hos jer? Ja, vi gør rigtig meget. For vi besøger faktisk alle vores fagskoler og prøver at fortælle dem lidt omkring, hvad overenskomsten indeholder, hvad det er for rettigheder, de har. Vi prøver at organisere dem den vej igennem, og også prøver på igennem konkurrencer og vække deres interesse for at deltage i konkurrencer, men også det at være organiseret og sikre, at man får nogle ordentlige løn- og arbejdsforhold. Altså, vi har desværre i vores branche alt for mange sager med elever og lærlinge, der bliver behandlet dårligt. Og det vil vi meget, meget gerne undvære, de sager. Og der kan man jo sige, at de unge mennesker, hvis det er, når de får en læreplads, hvis de så melder sig ind i 3F, så er de klædt på til, hvis det er, at arbejdsgiveren behandler dem dårligt, eller sådan noget, så kan de få nogle hjælp, eller de kan få gode idéer gennem fagbladet. Altså, vi hjælper dem i hvert fald altid, hvis de kommer i klemme, ikke? Men ja, vi håber jo sådan set ikke, det er nødvendigt at hjælpe dem. Vi håber jo, at de bliver behandlet ordentligt og får et rigtig godt læreforhold, og synes, det er fedt at være i den her branche. Ikke? Fordi hvis man kommer ud i de der sager, så er det jo ofte, det er jo ikke sjovt for en ung menneske at stå og ikke have fået sin løn, sin feriepenge, sin pensionsindbetaling, eller har haft hundredvis af overtime uden for betaling for det. Det er de altså, det synes de ikke er sjovt, og vi synes heller ikke, det er sjovt. Så de sager vil vi gerne undgå. Og det kan I mange gange undgå ved, at de unge mennesker melder sig ind og så siger, jamen altså ligesom en brandforsikring, jeg vil ikke bruge den, men det er et sikkerhedsnet for dem. Jo, og så er det også det med at informere dem om, hvad er deres rettigheder, fordi man skal selvfølgelig ikke arbejde 300 timer om måneden som elev. Altså man har en normal arbejdstid, der her 37 timer om ugen, det kan være fordelt lidt forskelligt uge til uge, men man skal ikke finde sig i at gå uge efter uge efter uge og arbejde over, uden at få noget for det. Så må man lave en aftale med sin arbejdsgiver om, at man får en ordentlig betaling for det arbejde, man har. Og jeg tror, det er langt bedre, at eleverne siger fra i årene 10 og siger, det synes vi ikke er rimeligt det her. Preben, du har været med i rigtig, rigtig mange år, i flere menneskealdre. Hvad synes du om maden i dag og betjeningen? Altså, jeg synes, niveauet er ret højt. Nu er det jo svært at bedømme alle de andre bord. Jeg sad ved et bord og spiste, og det var ganske udmærket mad, men om det vinder, det ved jeg ikke. Men jeg synes, niveauet bliver højere år for år. De er
kreative, de er dygtige, de er entusiastiske, og de lægger jo en utrolig masse tid i de her forberedelser. De træner jo i månedsvis forud for det her. Så det er jo virkelig, det er jo ligesom professionelle sportsfolk, de går virkelig op i det og laver en kæmpe indsats. Slagteren i Smedlundsgade er konsekvent økologisk, og de har arbejdet meget indædt på det. Og alt, hvad de beskæftiger sig med og sælger ud af huset, det er økologisk. Carsten, det er utroligt så mange virksomheder, der har økologiske varer. I har haft det i rimelig mange år, og det er konsekvent. Alt, hvad I har med at gøre, det er økologisk. Der er kun én ting, der ikke er økologisk. Ja, det er vores colaer og vores rødvin. Rødvin kan man godt få, colaerne kan man også. Men i forhold til vores kunder, der kommer ind, og det er jo mange gange i hvert fald i forhold til colaerne, det er madpakker, de håndværkerne, de vil ikke betale for en økologisk cola. De vil have rigtig cola, når de skal have cola. Hvad særligt er der ved jeres pølser? Jamen, vores pølser er, det specielle ved vores pølser er, at for det første, de er lavet uden tilsætningsstoffer, de er lavet uden nitrit, fosfat og alle mulige mærkelige fyldstoffer, som der billiggør varen. Så er det skært kød, det er rent kød, vi putter i. Vi styrer selv vores fedtprocenter ved, at vi selv skærer og sorterer kød, når vi skærer kød op. Vi blander selv vores krydderier, sådan så vi ved, hvad krydderier der kommer i. Der er ikke kommet nogen fyldstoffer i. Det eneste, vi bruger, som hvis man kan kalde det et fyldstof, det er kartoffelmel. Der bruger vi en lille smule kartoffelmel, og det er til at binde pølsen sammen med. Og det er sådan set det eneste, vi bruger. På Bornholm er der en dynamisk mand, Niels, og han har Bornholms Spritfabrik, og han udvider hele tiden. Niels, lille spritfabrik, Bornholms største. Vi er med på fødevaremessen med en lille stand, men har fået en diplom for den flotteste stand. Ja, det er sådan lidt stolt af, men vi havde nu hellere set en fælles Bornholmerstand, men det har vi ikke kunne samle. Det har vi ikke kunne samle sammen til i år, eller tage sammen til, så vi har valgt at tage afsted virksomhederne enkeltvis og blive repræsenteret sammen med vores afsætningspartnere, kan man sige. Men det er vel også bedre for dig at stå i vines spritafdelingen, eller spiritusafdelingen, end at stå sammen med økologiske gulerødder? Ja, det kan du sige. Det kan du sige. Altså, på den måde, der vil den måske give en lidt mere kontakt til dem, der er fagligt interesseret i vores produkter. Hvorimod, når vi går ud og sælger Bornholm som helhed, så tror jeg, vi egentlig også godt igennem sammen. Og du går selv hjemme og holder øje med produktionen, sådan at det er en ensartet kvalitet, der kommer ud hele tiden? Ja, jeg har valgt at hyre nogle agenter ind, kan man sige, konsulenter ind, til at afsætte produkterne. Og så bliver jeg hjemme og holder øje med, hvordan det bliver fremstillet, og hvad det er, der kommer ud gennem døren. Så hvis ikke produkterne smager godt nok, så er det min skyld. Så har du gjort noget, selvom du er en pæn stor virksomhed, så har du alligevel det tilbud til virksomheder, at hvis de vil have en speciel flaske med deres firmanavn på, så kan de nøjes med at købe 10. Ja, nu har jeg stadig købt 12, fordi der er 6 i en kasse, men det er rigtigt. Vi har lavet nogle forskellige serier, hvor vi tapper forholdsvis mange flasker uden at etikettere dem, og så kan firmaer bestille en forudbestemt størrelse af etiket, designet, som de har lyst til, og så kan man købe helt ned til 12 flasker ad gangen, men man kan også gerne købe 12.000, det gør ikke spor. Så får de deres private label. Og så har I til spiritus til forskellige årstider, jul og påske og så videre. Er det dig, der går sådan og eksperimenterer, eller har du nogen til at komme med opskrifter? Jeg går og eksperimenterer, og så har jeg nogle livliner, jeg bruger, blandt andet den Bornholm Sygklub, men jeg har også nogen, som har arbejdet med spiritus igennem livet, kan man sige, som så hjælper mig med at sige, det der, det må man, og det må man ikke. Hvad er det sidste nyeste skud på stammen? Det, der er mest aktuelt lige nu, det er vores påskeakvavit, som er en Bornholm-akvavit, der er tilsat udtræk af perikon. Og den går faktisk ganske flot. Og så har du startet op på en speciel juleflaske. Ja, der har vi en juleakvavit på en firkantet glaskaraffel, som vi sælger til jul. Og det er så med lidt udtræk af nellikør appelsin, den går også rigtig godt. Og du har så lavet lidt med forskellige gaveartikler, og jeg nyder at se sådan et firma som dem, der laver Underberg. De har en lille flaske, som man kan få på alle mulige måder, i alle mulige designer osv., og det er lidt det samme, du gør? Nej, det er bestemt ikke det samme, vi gør. Vores standardfor er dobbelt så store som deres. De har kun 2 centiliter, vi har 4 i. Men vi sælger dem, og vi sælger dem også i gaveæsker, det er rigtigt, men vi har et lidt større udvalg end bare én slags. Vi har en Bornholmerbitter,
Vi har de fire årstider. Vi har påskeakvit, sommerakvit med hyldeblomst, om efteråret drikker man honningsyp, og til jul, juleakvit, og så er det påske igen.